Okay, Mario. Hvad kan man ikke lave nogle store kig? She lives a lonely life. Skal det ikke have cykle? She lives a lonely life. Hey, jeg har det. Det bliver jo hold, hvor man er en ord hver. Prøv at høre her. Et hold, nu lad os nu bare sige. Et hold, det gør. Et hold. Morning lights, you're another brand. El veo. Nej, jeg skal filme ham. Fordi åbne listen, så jeg kan filme ham. Jeg skal filme ham. Okay. Og lige åbne lidt. Jamen, det she wants is another baby. Yeah. Nej! Nej, boy!